Hvad er regression? Regression er problemet at finde den bedste løsning til et system af ligninger uden nogen løsning. Med den bedste løsning mener man den løsning, hvor forskellen mellem den løsning, man får, og de observerede værdier er mindst mulig. Vi sammenligner vores datasæt med lineær, eksponentiel og potensvækst. Når man skal lave regression, så skal man bruge with gympakken, som vi skriver ind her. Og så bagefter så skal man indtaste sine x-værdier, dem har vi kaldt hunde. Og så laver man kolon lige med, og så i firkantet parentes, så skriver man de x-værdier, man har. 2, 3, 7, 13, 17 og 23, og så siger man så lige med. Bagefter så skal man have sine y-værdier, og det har vi så som hvalpe, og igen skriver man kolon lige med, og så det antal hvalpe. Det er så 1, 5, 9, 15, 22 og 55, og det er også i firkantede parenteser. Først vil vi sammenligne vores data med en lineær funktion f til x lig med ax plus b. Lineær vækst er, når samme absolutte tilvækst på x-aksen giver samme absolutte tilvækst på y-aksen. Når man skal lave den lineære regression, så skriver man lin reg med stort L og stort R, og så parentes x-værdierne, som hedder hunde, komma y-værdierne, som hedder hvalpe, og så enter. Og så får man så, hvordan den lineære regression for de givne dataer vil se ud. Det kan man så se her. Nu vil vi sammenligne vores data med eksponentiel vækst. F af x er lig med b gange a i x'te. Eksponentiel vækst er, når samme absolutte tilvækst på x-aksen giver samme relativ tilvækst på y-aksen. Vi gør ligesom før, men denne gang skriver vi exp reg med stort E og stort R. Og indsætter vores x og y som er hunden og hvalpe. Vi trykker så enter, og nu har vi lavet en eksponentiel model. Nu vil vi sammenligne vores data med potensvækst, som har formen f af x lige med b gange x i a. Potensvækst er, når samme relative tilvækst på x-aksen giver samme relative tilvækst på y-aksen. Vi gør ligesom før, men denne gang skriver vi pavreg med stort P og stort R. Vi indsætter herefter vores x og y-værdier, hunde og hvalpe, og trykker enter. Og nu har vi så fået lavet vores potensmodel. For at finde ud af, hvilken model, der passer bedst til vores datasæt, kigger vi på forklaringsgraden R i enden. Forklaringsgraden ligger altid mellem 0 og 1. Hvis forklaringsgraden er 1, passer vækstmodellen præcist med datasættet. Det vil sige, hvis forklaringsgraden er 0, passer modellen overhovedet ikke. Vi kigger nu på de 3 forklaringsgrader, vi er kommet frem til. Vores lineære model gav forklaringsgraden 0,85. Det giver vores eksponentielle model også. Og vores potensmodel gav forklaringsgraden 0,92. Vi kan derfor konkludere, at vores datasæt passer bedst til en potensmodel.